Hej, vi kommer fra den rytmiske efterskole i Boring. Jeg hedder Patrick, og det er Carlo, og vi har lavet en video for ligesom at give et fedt bidrag til jeres Trash Parade. Ja, og vi kan virkelig godt lide den her video, jeg har lavet. Jeg håber også, I kan lide den. Så here it is. You go on and on and on and on. You go on and on.